Velkommen ind for Unibet TV-studiet. Der er derby i det nordlige London. Arsenal er på besøg hos Tottenham. Vi skal spille lidt på kampen. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Hvor vil du sætte dine penge? Det bliver intensivt, men jeg tror, at Eriksen scorer uden for feltet, enten på et frispark eller lige ud for feltet, når han sparker den i det korte hjørne, som han har gjort rigtig mange gange. Så Eriksen ud for feltet. Det er glæder mine Tottenham. Vi er Tottenham-hjerte, men jeg tror nu ikke, at det er nok til sejr. Jeg er altså bange for, at Arsenal løber med alle tre point, så jeg sætter altså mine penge på gæsterne fra Arsenal. Overløber. Nå. Jamen, Arsenal er jo favoritter, og selvom Eriksen gerne må score, og ja, okay, jeg kan også godt leve med, at Arsenal vinder, men det bliver under forudsætning af, at begge hold får puttet kuglen i kassen. Both teams to score. Budene her fra os til det nord-londonske derby lørdag eftermiddag, hvor Tottenham altså har besøg af Arsenal. Der er masser af spilmuligheder, flere hundrede, når der er sådan en topkamp på programmet inde på unibet.dk.